Nu vil jeg vise, hvordan man laver sit eget luksuriøse vaniljesukker. Uanset hvad jeg laver, så er det altid en sindssygt god idé, at mit spækbræt det ligger fast. Så jeg lægger en fugtig, sådan hårdt opvredet ren karklud under mit skærebræt, så ved jeg, at det bliver liggende. Se vaniljestangen her. Det gælder jo om at få mest muligt udbytte af de der meget dejlige korn, der ligger inde i midten. Så det tager jeg bare en skarp kniv og lige skærer den over på midten, sådan her på den lange led, og skraber lige så forsigtigt kornene ud. Pas på ikke at være alt for voldsom her og hårdhændet, så får jeg rigtig meget af de her strimler med, som er i stangen. Så lige så forsigtigt. Sådan her. En lille bitte smule sukker. Og så moser jeg det simpelthen ud. Det her det gør, at jeg får ligesom skilt de her vaniljekorn fra hinanden. Ellers så vil de rigtig gerne ligge som sådan en geléklump og bare flyde rundt. Hvis jeg laver en marmelade med lidt vanilje i for eksempel, så kan det være rigtig svært at få det rørt ud bare i gryden. Og der sikrer jeg altså, at jeg får udnyttet hvert enkelt lille vaniljekorn her. Her der har jeg så det lækreste vaniljesukker, som jeg jo kan vælge at bruge jamen, i en god marmelade, i en rabarberkompot, i en hjemmelavet is, hvad som helst. Brug det med det samme, fordi det ligger sådan i den her lidt bløde klat, så det er altså rigtig godt at få det brugt lige med det samme. Så er det bare at komme i gang. Rigtig god arbejdslyst.